Velkommen til statsborgerskabsprøve.dk. I denne video vil jeg forklare, hvordan man bruger vores træningsprogram til at forberede sig på den nye version af statsborgerskabsprøven. Først skal du logge ind ved at skrive din e-mailadresse og det kodeord, du fik udleveret efter dit køb. Dette er kontrolpanelet. Læg mærke til hovedmenuen på venstre side. Lad os først se på indstillinger. Der er 3 forskellige indstillinger. Daglig test, snydeknappen og ændre adgangskode. Hvis du ser på daglig testboksen, vil du modtage en ægte testsimulation via mail hver dag i 30 dage. Det er en meget brugbar feature, som du ikke må glemme at øve. Den er kun inkluderet i superpakken. Snydeknappen tillader dig at fjerne et forkert svar. Det er en slags hint, der kan være behjælpelig, når du begynder at studere. Her kan du aktivere eller deaktivere den knap. Vi råder dig til at lade den være slået til. Til sidst kan du ændre din adgangskode til noget, du ikke glemmer. Lad os nu se på læsestoffet. Her kan du downloade den officielle studieguide, Folkestyre og hverdagsliv i Danmark, i PDF-format. Hvis du foretrækker at lytte til audioversionen af denne bog, klik der på audio, hvor du kan vælge hvilket kapitel du vil lytte til fra afspillerens menu. Kapitel 7. Danmark og internationalt samarbejde. Danmark er medlem af adskillige internationale organisationer. Og nu til den vigtigste del. Øvelser. Du kan få adgang til dette område fra menufanen Øvelser, eller fra den øverste menu, hvor du kan få adgang til alle tests direkte. Der er 3 typer tests, du kan tage. Den første er den brugerdefinerede prøve. Det er her, hvor du kan lave din egen test. Her kan du inkludere specifikke kapitler, og du kan vælge, hvilke spørgsmål du vil svare. Den anden type er prøver efter kapitel. Dette forklarer sig selv. Du læser manualen og tager så en test baseret på det kapitel, du lige har læst. Til sidst den mest populære prøve. Den fiktive prøve på tid. Her kan du tage prøverne i præcis det samme format, den officielle statsborgerskabsprøve er i. Du skal svare på 30 spørgsmål inden for 45 minutter. Din overskydende tid bliver altid vist i højre side. Hovedforskellen mellem de andre prøver er, at herinde vil du kun modtage svarene til allersidst. 27 spørgsmål er baseret på den officielle manual, og 3 spørgsmål er baseret på aktuelle begivenheder, ligesom i den officielle test. Hvis du foretrækker at øve dig på din mobile enhed, som for eksempel din smartphone eller tablet, skal du gå til øvelser, øv på mobile enhed. Du kan altid se din prøvehistorik under prøvehistorik, hvor du kan se alle resultaterne af dine prøver. Hvis du ser noget mærkværdigt i et spørgsmål, eller hvis du tror, der er en fejl, tryk der på anmeld dette spørgsmål. Hvis du synes, et spørgsmål er for svært, kan du trykke på forsvær-knappen. Vi evaluerer ofte alle stemmerne og offentliggør specielle noter, der forklarer spørgsmål, der var set som for svære af vores brugere. Du kan kontakte andre brugere ved at melde dig ind i en chatgruppe. Klik på studiegrupper eller tilslut dig vores chatroom.
Under hjælp kan du finde vores FAQ omkring statsborgerskabstesten og vores træningspakker. Du kan altid kontakte os ved at klikke på Kontakt kundeservice. Vi svarer normalt inden for 24 timer. Den specielle fane øverst i venstre hjørne viser dig dine fremskridt og viser dig, hvor meget materiale du har været igennem. Du kan også se, hvor mange dage der er tilbage indtil den officielle eksamen. Hvis du vil registrere dig til den officielle test, kan du også gøre dette fra hovedmenuen. Klik på registrering, og du vil blive ført videre til en speciel side, der tillader dig at lokalisere dit nærmeste testcenter. Vi ønsker dig held og lykke med din statsborgerskabsprøve.